Mens villaens beboer venter på at møde Bianca, har Carl og Hugo fundet en interessant måde at fordrive tiden på. Vi skal sulte nosser. Vi skal have testosteron. Ja, for det er ellers... Det er det vigtigste, når man skal træne muskler, det er testosteron. Det er det mandlige hormon. Præcis. Du kan få mere testosteron, hvis du sulter din mandedele, fordi at det er der, der bliver produceret testosteron, og sulen giver testosteron. 200% kan du få testosteronboost. Er forvarmet løgne lidt op. Bare 2 minutter, så er det 200%. Jeg aner ikke, hvor Carl har sin fakta om testosteron, men vi må tro på, hvad han siger. Det er i hvert grineren. Det bliver spændende, hvad det giver. Mm. Mere muskler og mere, du ved, mandlighed og sådan. Nå. Ja. Jeg kan allerede føle mig mere mandlig. It just feels good. Der er lige noget ordentligt muskler, ja. Den testosteron. Kan mærke det. Det kan være, det hjælper til i aften. Det kan være. Jeg har brug for det. Jeg har brug for lidt mere testosteron. Carl og Hugo er i det musikalske hjørne i aften, og de har pludselig fået en idé. Okay, ja, nu skal vi... Ja, vi har lavet et lille show. Hey, Pia. Vi har lavet et lille show. Ja, og I behøver ikke falde bagover. Det, vi ved godt, det er meget lækre, og det hele det kan være lidt hårdt og sådan noget der, men... Bare tag det stille og roligt. Ja, man skal elske sig selv for at kunne elske andre, ligesom Hugo og Carl. Jeg får idéen til at lave den her sang. Jeg synes, det kunne være sjovt, og vi er jo nærmest allerede et boyband, bare uden musik. Så der mangler bare musikken. Når vi får testosteron, er vi i vores zone. Vi laver sang, fordi vi ved, at damer elsker charmerende popstjerne. Og hvad kalder vi os? Det er også meget vigtigt. Hvad kalder vi os? Bare for faktisk ligge pænt. Kom nu. Testosterone boys. Al den testosterone. Testosterone boys. Testosterone boys. Testosterone boys. Hugo og Carl, de giver fuld liv på den her. Nogen vil sige for meget, hvis det er perfekt. Det ser vi. Nej. Jo, testosterone boys. Testosterone-drenge. Jeg er lidt spændt på, når vi skal optræde. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg elsker optræde, så det bliver pisse sjovt. Kan du huske det? Ja. Jeg altid gerne vil være popstjerne, så Hugo, kom så. Vi vil gerne lige starte med at introducere os til, vi er Hugo og Carl, eller bedre kendt som Testosterone Boys. De er jo ikke så kloge, de drenge, så lad os se, hvad de finder på. Vi prøver ikke at spille smart, men vi er smart i en fart, for det er klart, for vi er Hugo og Carl. Hugo og Carl! Vi elsker piger, især når I skriger. Hugo og Carl! Hugo og Carl! De er mega dårlige. Altså, mine forventninger, de var super høje, og de faldt med det samme. Vi tuller vores klodser på, vi er nu tosser! Hugo og Carl! Hugo og Carl! Jeg ved ikke, om drengene de synes, det er fedt, hvis jeg kalder dem cute, men altså, de er ret cute. Testosterone boys! Testosterone boys. Kæft, de er gode, dreng. Ja, tak. Hugo og Carl og Hugo og Carl, dem kunne jeg aldrig finde på at lege. Jeg slet ikke for en femmer. Ja, Hugo og Carl! Kreativiteten er stået op sammen med Hugo og Carl. En ny banger er på vej. Det er Hugo. Wow. Lav det, som jeg laver også Sudoku. Du kan ikke se. Fuck, det er godt, man. Det er faktisk fuck godt. Og du... Tag med hjem til mig. Og så lad... Den skal måske lige finpusses, inden der skal gives koncert. Hugo og Carl! Det kan godt blive højere, det kan godt blive højere. Kom så! Hugo og Carl! Wow! Fuck, det er damer og herrer, Testosterone Boys er tilbage. Vi har forberedt et lille nummer til jer. Det bliver lidt varmt. Se til, vi skal ikke have nogen, der får hedeslag her i aften. Hold drinksene klar for bierne. Testosterone Boys, vi er tilbage. Vi kan allerede mærke, at I er svage. Men ved I hvad? I må gerne smage. For vi har charme og selvtillid og lækker hår. Testosterone Boys, I ved, hvad I får. Er det Hugo? Nej! Korrekt, det er Hugo. Laver damer, som jeg laver, Sudoku. Og du er fræk, så du kunne tage hjem med mig og gør det lige nu. For vi har charme, selvtillid og lækker hår. Testosterone boys, I ved, hvad I får. Testosterone boys! Testosterone boys, jeg er vild med de to drenge. Hold kæft, det bliver helt varmt, boys. Ja, det var fedt, det der, boys. Hugo og Carl! Hugo og Carl! Hugo og Carl! Hugo og Carl! Vi plejer at gerne vil røbe os med efter show. Ja, vi kan mærke, hvis du har lyst. Det kan jeg godt forstå. Sindssygt, det der, bro. Carl, læg dig. Kan vi køre dobbelt body tequila? De ser jo brandhammerende godt ud. I ved, hvad I får. Lad os bytte. Carl, så går vi over til dig. Sandhed eller tablet?
Ja, sådan noget. Så har jeg også noget, jeg gerne vil sige til dig, Carl. Ja? Jeg vil gerne sige, at vi har det rigtig godt sammen, og jeg er sindssygt glad for, at du er herinde. Og du ved, at når er sådan ærligt, fordi nogle gange, hvis dagen har været sådan lidt lang eller nederen, så sådan... Ja, så har jeg altid haft det virkelig grineren med dig, og du har altid fået mig sådan i godt humør, og får mig til at smile, og... Men altså, hvad sker der? Du ved, der er sådan, du ved, eneste gang, jeg bare sådan lidt, du ved, har kedet mig, så har jeg altid haft det sjovt med dig, og sådan... Jeg tror bare, at det har slet ikke været det samme altså, for mig, hvis du ikke havde været herinde, og... Jeg elsker, når du snakker om, hvor dårligt det går med pigerne, og hvor meget du elsker dig selv, og... jeg elsker sådan her, du ved, vi kan grine sammen, vi kan græde sammen, jeg synes bare... Og kæft, der er boom, mand. Jeg har også sagt til Carl, at du, hvis han var en pige, så havde jeg også været helt varm på ham. Du er pisse dejlig. Hvor kom det lige fra? Jeg kan godt tænke mig at spørge, Carl. Okay, så er min hånd, min ven. Okay. Vil du gerne fortsætte med min testosteronboy igennem tykt og tynd, når vi kommer hjem til Danmark? Det vil jeg virkelig gerne. Kom her. Tusind tak for dit flotte ord, mand. Det er strong forever, hva'? Og så den her. Hey. Sister Room Boys. Oh, strong forever. Jeg har aldrig mødt en person, jeg har haft det så sjovt sammen med. Og vi minder meget om hinanden, og vi synes, at samme ting er sjovt, og vi har det så godt sammen, mand. Og jeg lover dig, jeg elsker dig. Det er noget, bro. Det er så stort, det her! Åh, kærlighed med to testosteronbrødre. Du har mistet ham, Cecilie. Det er helt sikkert. Der er ingenting at gøre. Du gør mig crazy. Så står vi der, så vi tog med ringen til hinanden. Ja. Okay, kom. Let's go. Hugo og Carl. Hugo og Carl. Hugo og Carl. Hugo og Carl. Jeg kan ikke. Baby, du gør mig crazy, hver gang du ser på mig, får jeg testosteron. For du er den eneste pige, der rammer noget ind i mig. Ind i mig. Jeg synes, vi har kemi, så baby, bare sig mig. 3, 2, 1. Vil du være min testgirl? Wow-oh. For jeg vil være din testboy. Wow-oh. Ja, jeg vil kun have dig, girl. Wow-oh. Ikke længere være en F-boy. Oh no. Ja, vil du være min testgirl? Whoa-oh, for jeg vil være din testboy. Whoa-oh, ja, jeg vil kun have dig, girl. Whoa-oh, ikke længere være en F-boy. Oh no. Huuu, testosterone boys. Testosterone boys, hvis I mangler en dansegirl, så står hun lige her. Skal vi udbringe en kæmpe skål for Villains alle sammen testboys? Yeah. Yes! Skål! Jeg håber, at I alle sammen fik testosteron. Denne optræden, den var 10 ud af 10, ligesom altid hos Testosterone Boys. Det var en af vores bedste optræden, og vi kom igen. I dag er en stor dag, fordi Carl er endelig tilbage i Danmark. Jeg glæder mig så meget til at se Hugo igen. Det er altid en fornøjelse at være sammen med Hugo. Testosterone Boys, jeg glæder mig. Hvad så fedt, Fias? What up? Jeg har pyntet lidt godt op. Danske flag. Ja. Jeg savner Carl rigtig meget, så det er simpelthen dejligt, at han er tilbage. Nå, Carl, du nu har jeg fået dig til København, så derfor så har jeg forberedt, at jeg skal lave noget godt i dag. Nogle af de udfordringer, vi måske har haft den sidste Room Boys, det kunne så jeg siger ikke, du er dårlig til at synge, men det er du. Til gengæld så har jeg meget charme, og det har også noget. I hvert fald så tænkte jeg, at det vi gør i dag, det er, vi skal lige øve stemmer lidt. Okay. Carl er måske... han er i hvert fald rigtig god i looks. Stemmen er ikke så god. Det kan ikke lyde af helvede til, når vi skal ned og indspille med producer. Det går ikke. Ja, han har mere looks end stemmen. Det skal selvfølgelig lyde sindssygt godt. Det er det. Og altså, jeg kan selvfølgelig autotune, det kan mange ting, men... Ikke for meget. Jeg er ikke verdens bedste sanger, så det er virkelig godt, at Hugo han kan få mig trænet op til at blive en af verdens bedste sanger. Vi skal have lidt testosteron først. Har du nogen håndbæk, der havde et eller andet? Altså. Ja, altså... Testosteron og hvor godt man synger, det er jo ikke, der er ikke direkte altså, forbindelse mellem de to ting, vel? Men alting, hvis man tror nok på noget, så virker det. Jeg kan se, jeg kan finde noget. Jeg synger 100% bedre, hvis jeg lige får noget testosteron i kroppen. Det er jo testosteron, boys. Åh, ja. Fint, jeg kan mærke, jeg har meget testosteron. Okay, har du fået lidt... meget testosteron nu? Ja. Hvad er det nu? Ja, okay, godt. Er du klar, Carl? Ja.
Okay, så kigger du dybt i øjnene her. Den første øvelse, den laver man altid. Okay. Skal lige have stemmebåndet lidt i gang, ikke? Ja, det er bare bedre med omvæggende. Det kan jeg godt. Okay, okay. Ja, nu skal du fokusere lidt på det andet. Okay, lige meget. Okay. Så dybt, så dybt. Ja, ja, det var bedre. Ja. Okay, jeg tror, det var rigtigt. Det var faktisk... Ja, det var... Næste øvelse. Ja. Wow. Okay, ja. Og så sæt dig. Jeg er virkelig klar på sangskole. Jeg tror, jeg bliver gyldende god. Ja, jeg prøver lige. Okay. Ja, Carl, det... Ja, Ja, det går rigtig retten, Carl. Det skal vi gøre, det der. Ja, keep going. Det er bedre, det er bedre. Undskyld. Jeg prøver at holde straight face. Jeg prøver ligesom at holde den her sangtræning seriøs. Og at han, altså, det er vigtigt, at han øver sig. Og virkelig, det er virkelig, virkelig svært. Det der med det, at du bruger halsen. Mm. Og når du bruger halsen, så er det meget hårdere at synge tungerne, og du bruger meget mere luft på det. For mig er det meget vigtigt, at jeg bliver bedre til at synge, fordi det skal lyde godt, og det er ikke noget, som jeg er vant til at gøre. Så tag en dyb vejrtrækning ind, og så bare slap af, og så prøv at fokusere på maven, ikke? Jeg føler, at jeg bliver meget bedre. Så er jeg meget bedre? Jeg kan mærke, at jeg bliver til en sangstjerne. X on the beach, yeah. Tablen blinger, du ved ikke, hvad der sker. Går han ikke en bedste sanger, men Karin har taget det seriøst, og han har det looks, og vi har det pisse sjovt sammen. Og det er jo mere kemien og charmen, der er vigtig i sådan, ja, et boyband. Så. På onsdag, så har jeg arrangeret med ham, jeg laver musik med, at vi skal ned og indspille ekstra beat-sangen på onsdag. Nå, det er ikke fedt? Jeg glæder mig så meget til at komme i studiet med Hugo. Jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg glæder mig til det. Det er sindssygt fedt. Det glæder mig til. Og jeg kommer til at øve mig 100%, mand. Jeg kommer til at lide så godt på studiet. Jeg kan virkelig mærke det. Med lidt autotune måske. Tænker jeg, det sidste, vi mangler, det er selvfølgelig lige vores outfit. Så vi ser helt knivskarpe ud. Jeg tænker 100%, at jeg skal udfordre Carl lidt på hans tøjstil. Han skal lige have lidt sjovere pink power, se mig outfit på. Og skribet og olde. Hugo, han klæder sig lidt for vildt. Han er lidt mere bad boy end mig. Det er ren Hollywood, det her jo. Ikke så god til det der. Fuck, mand. Vi ses. Jeg glæder mig til at se, hvordan det ser ud. Jeg er lidt bange for, at jeg kommer til at se lidt dum ud. Så er der ikke, Carl. Så er han der. Det er lige øjet. Det er helt perfekt. Sindssygt fedt, ikke også? Det er perfekt boyband material. Altså, det ser sygt cool ud, mand. Jeg føler mig 100% som en stjerne. Det er så meget testosteron i det her outfit, og der er så meget popstjerne-look i det her. Jeg føler mig som en stjerne i hvert fald. Ja, du kan se, det er ikke dumt. Jeg ser, hans øjne, de blomstrer. Så glæder han er for dig. Jeg siger mig sådan her. Altså, det der rykker max. Jeg føler mig så fucking frisk for at tage på studio nu. Det er i hvert fald, det spiller i hvert fald rigtig godt, det der. Det passer. Det matcher sindssygt godt også med halskæderne og perlerne. Meget vigtigt, at jeg lige sender Hugo ind først. Fordi at jeg er meget god til at lære, så jeg lytter godt efter, når han synger. Og så ved jeg, at jeg bliver endnu bedre, når det er mig, der skal synge. Let's go. Okay. Husk, jeg lytter godt efter, så gør det umage. Okay. Test the room, boys. Jeg synes, det er sindssygt fedt at stå i boksen. Jeg føler mig hjemme. I X on the beach, ja. Tabletten blinger, du ved ikke, hvad der sker. Hugo, han klarer sig det sindssygt godt. Hans stemme lyder guddommeligt. Er jeg den næste? Er der en ekstra? Håber, jeg kan finde kærligheden her i X on the beach. Han er så god, at jeg får gåsehud. Er du klar? Jeg er klar. Jeg er mega spændt på Carls tur. Føl klar. Det er så fedt at stå inde i boksen. Jeg føler mig virkelig som en popstjerne nu. Kom så, Carl, sit nu! Jeg glæder mig rigtig meget til det her. Jeg har den, bro. Hele mit liv har lidt op til det her øjeblik. Jeg er så klar. Det er slow. Og natten, den er ung, så vi gør lige, hvad vi har lyst til. Og når solen kommer frem, og en eks er på strand, er der intet at beskrive den følelse. Det går jo. Altså, han er jo ikke bange for at synge. Lever du 100% ind i det? Åh, ja. Og det allervigtigste, det er du rigtig, rigtig god til. Så skal vi lige have styr på de andre ting også. Det er nogle små ting lige ved siden af, ikke? Jeg er altid 100%, bro. Det er Testosterone Boys. Testosterone Boys. Jeg er fyldt op med Testosterone, det er det. Den helt dyre.
Min drøm er at komme til virkelighed. Så er han tilbage. Kan du sætte dig? Godt gået, bro. Godt gået. Tak, bro. Lad os prøve at høre det. Lad os høre det. Lad os høre Justin Timberlake. Ja. Vi starter med bare at høre din stemme bare rå. Bare helt for sig selv. Jeg er så klar på at høre min vokal. Det lyder så yndigt i mine ører. Hvor vi ung og dum, og natten den er ung, så vi gør lige, hvad vi har lyst til. Men når solen kommer frem, og en eks er på strand, så kan intet beskrive dig fylde. Altså, det lyder jo ikke synderligt godt. Altså, det gør det jo ikke. Men altså, du giver liv. Det lyder faktisk af helvede. Hugo, du har ret. Jeg bliver aldrig sanger. Jeg bliver aldrig sådan noget som helst. Lad os prøve at høre det med autotune. Ja, altså, det er virkelig frisk på. Vi prøver at høre det. Der er måske lidt mere til også, men det gør det lidt bedre med autotune. Det spiber også autotune. Det har han der. Jamen, så lad os prøve at sætte en autotune på, til hvad der sker. The X on the beach, yeah. Ah, tablet blinker, du ved ikke, hvad der sker. Ah, er jeg næst, er det X, yeah. Ah, håber jeg kan finde kærlighed, yeah. The X on the beach, yeah! Jeg troede virkelig, at jeg lyder bedre, end hvad jeg hører lige nu. Det er lidt trist. Autotune, den redder jo ikke. Altså, den gør ligesom, at hvis man lige er en tone forkert, så prøver den selv at justere det ind, ikke? Mm. Ja. Så min stemme er faktisk bare dårlig. Nej, altså, der er bare nogle toner, hvor du ikke rammer dem helt rent. Men hvis man bare prøver at tage det nok gange, det første gang, du er her, så det er klart, at alle lyder dårligt første gang, de er. De fleste, der kommer ind i studiet, der tænker, jeg synger måske ikke super godt. Så er der ingen, der tør at synge igennem. Der er ingen, der tør at give den gas. Det er nummer et step til at kunne blive bedre. Der er du allerede langt foran. Ellers, altså, forstår du, mener? Ja, absolut. Det er så dejligt at høre gode ord fra Hugo. Han ruser mig virkelig, og det er musik i mine ører. Ja, det er også lidt charme, at det lyder dårligt. Det har sin egen ting. Det er jo ikke, fordi det lyder dårligt, men det har også sin egen ting, at du har lidt accent også, kan man høre, ikke? Ja. Det er også meget sødt. Mm. Det er jo meget vigtigere at være charmerende og give liv og være grineren og underholdende, end det egentlig er, hvor vigtigt, hvor godt du synger. Så hvis vi bare øver os noget mere, være med i studiet. Og så skal vi nok blive stjerner alligevel. Vi skal 100% arbejde mere på det her, for det her skal blive super godt. Jeg skål for lidt mere øvelse og en masse flere bangers. Og skål for Test the Road Boys. Så skal vi slutte, Carl Sito. Så er det. Men det er ikke farvel på gensyn, hva'? Det er det, bror. Så er det hyggeligt at se dig. I lige måde. Det bliver ikke for længe. Jeg havde overhovedet ikke regnet med at møde Carl, da jeg skulle træde ind i villaen. Jeg tænkte, jeg skal ind og spille lidt fandango og se, hvad der sker. Men uanset hvad, så synes jeg, det har været en fantastisk oplevelse, fordi jeg mødte ham. Jeg er glad. Nej, men bro, det bliver ikke for længe. Nej, kom igen snart. Selvfølgelig. Jeg har aldrig i mit liv troet, at jeg vil finde noget så stort, så stor kærlighed, som jeg har for Hugo. Det er helt fantastisk. Ses, Carl Tito. Ses, bro. Jeg elsker dig. I lige måde. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.